Og med barnetegger. Med at vi tager med ikke at vide dig til mig. Der er hun, de skal lade med. Du der hun. Du der hun med. Du der hun. Har jeg ikke at du der hun. Du med i jeg her. Tundøy med i jeg her. Mit tæffer i med katter hun. Det er mig at der her.